Så tager vi det bare igen. What? Virkelig? Nå, okay. Så skal være på den måde. Ja. Vi kender ham godt. Vi kender ham alle sammen godt. Jeg ved ikke, jeg havde jo gemt på typewriteren, så jeg ved ikke lige, hvorfor han gjorde det der. Det var lidt dumt. Got a selection. Efter min mening. What are you selling? Altså tryk ned, sælg dem alle sammen, den der skal lov til. Måske, ja, den er ikke klart. Tune måske lidt. Firing speed, fuck that shit. I need that. Var der egentlig noget, jeg kan klippe af? Nej. Fuck it. Let's go once again. And here, yada yada yada. Kan lige vide, hvad det er, I sådan siger om mig. Og det var da godt nok pisse i sådan. Bare fordi du holder hovedet for dit ansigt, så betyder det ikke, at du ikke kan få en kugle i panden, vel smarte. Jeg kan godt blive ved med at kaste dem der, det skal nok gå. Ha! Kæmpe idiot, mand. Nej, en kejle. Du kan ikke engang ramme. Eller du kan ikke engang kaste ordentligt hernede. Flot. Sådan. Fik vi lige sparet der. Og det skal jeg spare af det der. Dammit. Skete så igen. Wow. Jeg er virkelig low on herbs. Hvorfor kan han ikke? For helvede. Nej, jeg ligner godt nok en idiot endnu. Fuck that shit, shotgun rain. Save me. Okay, der kom I så. Det kunne jeg så heller ikke lige huske. Åh, oh, great. Åh, oh, flot. Hvad laver du, smarte? Og du gør det der. Det skal du også bare lov til. Det skal jeg ikke være en del af. No thank you. Ej, det er ikke ud, det der. Det skal jeg ikke ud i. Åh, for helvede. Kom herhen, smarte. Kom herhen med jer alle sammen. Nå, kun to. Ja, fedt. Den kan jeg så få lov til at bruge på grund af den fejl. Kom herud, røv, eller så kan jeg smide nogle granater efter. Og jeg skulle også lige så sige, hvis den røg ud over broen, så er jeg en, der var ved at blive godt galt i skralden der. Sker der op? Ingenting? Okay, fedt. Åh! Animation skip for the win. Der er du gang i. Kom ned, mander. Svin. Skal ikke bare dø? Eller kan du ikke bare dø? Læg være meget godt. Hvis du har problemer med at dø, så lad mig hjælpe dig. Sådan. Fedt, fedt, fedt. Ja, og mens han er i gang med det der, så kan jeg lige gøre noget surprise om. Hvad fanden er der nu en deroppe?
Det var der, han var smart. Nu må der da snart være tømt den her freaking village for jer alle sammen, men jeg håber godt nok ikke det er tilfælde af Infinite Spawns, jeg har glemt. Nå, jeg ikke kan huske. Okay, ved jeg, hvordan står vi lige ammo-wise? Ser rimelig horribelt ud for shotgunnen, men pistolen det går nok. Ah, jeg kan ikke lide den her lyd her. Lad os udforske lidt mere så. Jeg ved med, at der er ingen, der tror på, at jeg nogensinde har spillet det her spil. Jeg kan lige så godt hende, om det er en mærkelig det her spil her. Så bare, der var et 4 i titlen, og tænkte, åh, når de har lavet det her tre andre, så for helvede. Kan jeg ikke ramme den? Så må det da være godt. Ned med dig. Giv mig den. Nå. Læg så kan du. Det er de der freaking høtyve og økser personer, jeg ikke kan lide. Alle de andre er lige flink nok. Nej, jeg kan heller ikke lide dem. Nå, det var da på tide. Ah, der var jeg lige ved at miste lyden i det ene. Den ene side af tiden, det var ikke sans. Og det kan faktisk rimelig ondt, når den ene lyd bliver tungt over i et af ørerne. Au, au, au. Stakkels, stakkels mig. Hvorfor er den dramatiske musik der stadigvæk? Der er ikke flere tilbage. Tøm det hele den her freaking village. Lad os loot noget mere. Var det bare det? Shit. Jeg skulle da nøje. Jeg skal virkelig til at... Nå, der var en deroppe. Jeg skal virkelig til at tage mig sammen, kan jeg mærke. Fordi det gjorde jeg ikke før, for det er jo bare for sjov. Det er jo bare for space. Måske en sniper ville jeg have gjort under hver gang. Nope. Hold da op. One shot, one kill. Som man siger. Som man siger, hvis man er MLG. Ja, ja, jeg kan nå, jeg nå. Man kommer ind i noget, der er en stige, okay. Cool. Eller hvordan kommer jeg ind i det? Jo, der er sgu da en stige. Okay, så tjekker vi sgu det sidste, og så skrider jeg herfra. Det har godt nok været det værste sted i hele spillet. Resten af spillet bliver pære lidt for mig, fordi jeg er så pro, men det her... Det var simpelthen bare... Det var dødens pølse, der. Det er helt sikkert. Okay, efter en tid, siger jeg. Super duper. Okay, fail. Sådan. Så bare lige skrue lidt ned for lyden. Ah, goddammit, dum styring. Yes, I said it. Ikke særlig god styring. Er du chokeret? Jeg er lige klar. Sådan. Ja, desværre bliver jeg nødt til at bruge dig. Sådan. Hold da op, jeg tror jeg kommer i problemer med bossen. Helt sikkert. Åh, forresten også den her. Hvis I kan regne den ud. Yay! Open that shit up! Ja, der er masser af goodies her. Sådan. Nicely done. Nej. Der er ingenting. Der er heller ingen. Smiley.